He's a bit bigger than we are. Han var lidt tættere på, end vi lige havde regnet med. Kom nu, vi er lige oppe. Jo, han vinker ham der helt op. It's a wonderful day. Whoa, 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 whoa. Skal vi også spise på det, hvis vi har fanget? Ja. Hvad har vi dog i spanden? Ja, vi har makreller, og vi har, jeg ved ikke hvad der er, 10 måske? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nå, ja, 10. Hold kæft, man er. Jeg kan se, som jeg kan. Det var simpelthen den dygtigste. Så får vi lige stener. Igen.